2, 1. Nu. Jeg ved ikke, hvordan man starter en optagelse. Selvfølgelig gør det. Jeg har lige startet optagelsen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hej alle derude, der ser YouTube her. Og velkommen til en episode af noget Egg Wars. Egg Wars? Det er Sky Wars? Nej, undskyld. Sky Wars. Ind på CubeCraft. Og vi tænkte at spille det her. Så lad os spille. Hvilken map skal vi tage? Lad os tage Savannah. Den her Savannah. Ja. Okay, vi er de eneste inde, så hvad for et team tager vi? Vi tager team 2. Team 2. Sådan. Er der en parkour? Og der er mange, der kender det. Ja, på CubeCraft er der mange, der spiller det. Det er nok fordi Egg Wars, det er nok mega populært. Det er rigtig populært. Det er noget med CubeCraft, og dem, der fandt på det, eller? Jeg tror, der var en anden server, som fandt på det, eller sådan noget. Men det er også rigtig kendt på den her Other World, der kan komme. En vild svær. Lige der ved trappen, der havde man kun én blok trappe. Selvfølgelig også nemt. Undtagen lige der. Okay, jeg skal også dreje lige. Der er ikke nogen her. Vi tager den her. Mario. Okay, tryk på den, og så ved jeg også gå på den. Ja, det er mig? Okay. Og derfor at vi ikke kan se andre, kun når vi er herinde nu. Det er fordi, vi kan gøre, det er sådan noget, man kan gøre. Hvilken team skal vi tage? Hvilken team? 4. 4. Jeg vil tage team 4. Nu. Og så prøver vi nogle par runder, så tror jeg, vi stopper. Det kan da også tage sin tid. Så er 15 sekunder tilbage endelig. Har jeg klar? Ja, endelig! Ja. Okay, så er vi tilbage. Jeg går lige, der er Mario, og så er der sådan den der, jeg kan ikke huske, hvad den der blok hedder, så Mario, Mario. Svamp, eller stjerne? Jeg ved ikke. Og vi har en team på holdet, ja. Det er OP mode. Ej, det var virkelig dumt af ham. Ved du hvad jeg gjorde? Hvad? Han gik ind i en skadkiste før mig, men han tog den ikke før mig. Han kunne have taget den. Hey, vil du have en bue? Der er en masse ting her. Power 1. Jeg har en chestplate til dig, hvis du vil have. Vil du? Ja. Pas på, at han ikke tager den. Nej, han fik den. Fik du den? Nej, han fik den. Du får noget ammo. Ja, men han tog det stadig. Du får børn. Okay, jeg får... må jeg gerne få en diamant hjem, please? Ej, fan. Ja. Gulerod. Så får jeg også lige en turné. Men jeg giver ikke pile, fordi jeg har ikke selv mange. Jeg får bue nu.
Men jeg har ikke noget sværd. Jeg har nogle træøkser, så er det godt. Philip, der er en chestplate her. Jeg har taget en... Nå, hvad for en? Nej, det er en diamant. En diamant, ja. Shit, den skal jeg have. Jeg tager lige alle de her diamanter, ikke? Ja. Jeg kan godt lide, at han ikke har rigtig taget nogen motiv. Jeg har ikke rigtig et godt våben eller andet, så jeg skal lige have... Men seriøst, jeg kan ikke lave diamantsværd. Jeg har ikke nogen sticks. Efter det her runde, så skal jeg lige... så skal jeg lige noget. Så kan du lige spise flæske. Det er meningen. Også her, nu når vi filmer her. Philip, jeg laver et sværd. Ja, derude. Jeg laver 2 sværd til os. Diamant. Er der nogen der? Nej, lava. Okay, lava. Jeg går den apple. Ej, jeg har ikke noget vand på. Seriøst? Han driver med... Hvem satte det? Ham der. Der er en her. Jeg vil blive ramt af den grønne. Nej, hvor er det lækker. Spam. Ind i lavaen med dig. Lol, jeg faldt ud over. Nej, hvor er det godt. Oh my god, man. Nej. Døde du? Han er i lava nu. Døde du? Hvor er du? Jeg er lige ved at dø på grund af ham. Han er så meget hacker, ham der er sødt. Jeg er død. Jamen, det er jo ikke særlig godt. Men jeg skal gå i et øjeblik. Kan du sige farvel? Ja, okay. Jeg farvel, jeg ved det rigtigt. Farvel.